Hej YouTube, i dag vil jeg vise jer, hvordan I får sketches gestures. Det første jeg gør, det er gå ind på Google. Så skriver I Vennebar. Download free. Så er det 32 bit, hvis I har en 40 bar. Hvis I har en, hvad hedder det nu, en stationær, så skal det være 62 bit. I downloader den der, hvis I er stationær. Nej, bærbar. Den der. Den downloader, hvis I spiller på bærbar. Den der spiller I på, hvis I den downloader, hvis I har været nu, hvis jeg spiller på en station. Okay, men hvis I har venner, så går I bare under Game Banana. Og så går I ind under Skins. Så går I ind under Counter-Strike. Jeg vil have en. Jeg vil gerne have en sådan der. Jeg kan godt lide den der. Men så åbner jeg lige jeres mappe. Så går jeg ind i den der. Går ind i den der. Så går jeg ind i den der. Så går jeg ind i den der. Og den der. Så derunder. Så downloader jeg det her på Game Banana. Skal jeg se, jeg har downloadet, det her det vil nok ikke komme jer, mindre ikke på Wi-Fi. Så trykker jeg bare lidt OK, fordi det er det, man skal. Men hvis I bruger et normalt internet, så downloader jeg bare en af den. Så trykker jeg bare download på, ikke nærmest men de to andre. Så er jeres venner selvfølgelig her. Og der skal vi. Skal I se her, hvordan jeg gør. Så tager jeg materiale. Jeg kan ikke lige se det. Materiale, så får jeg sit strike. Ja. Så skal jeg prøve at se her, hvordan jeg gør. Så åbner jeg lige counter.
går jeg bare lige derind og får den til. I må nok lige vinde 3 runder. Nu gør jeg bare lidt til. Ja, det er måske. Så kan jeg sige her. Det lyder så ikke. Nå, men det er bare i hvert fald sådan, vi skal gøre.